Hvad mener Israel egentlig, der skal ske med Gazastriben, når krigen på et tidspunkt er slut? Jeg tror, at det, man kan blive enige om i den israelske befolkning, der er for det første, at Hamas skal ikke være til stede. Det palæstinensiske selvstyre skal heller ikke være til stede derinde. Og det er den simple årsag, at man mener, at det palæstinensiske selvstyre egentlig er en måske lidt mindre aggressiv version af Hamas, men altså også en enhed, som i sidste ende gerne vil have Israel fjernet fra landkortet, og som på mange måder også støtter terrorisme ved at give penge til familier, hvis familiemedlemmer har begået terror. Så der er ikke nogen, der har interesse i det her. Altså hverken Hamas eller det palæstinensiske selvstyre skal regere inde i Gaza, hvis man spørger israelerne. Og hvis man spørger palæstinenserne for eksempel, hvad de gerne vil have, så ønsker de jo sådan set faktisk, at Hamas skal begynde at regere Gaza. Det er uforeneligt med at kunne leve side om side i fred. Hamas har flere gange gjort det klart, at hvis de får chancen igen, så vil de gøre præcis, hvad de gjorde den 7. oktober. Altså gå ind og slagte civile, og så mange som muligt i virkeligheden.